Hej min dejlige skat. Hvordan er det at styre sin egen sejlbåd? Så kaptajn, hvor mange sejl sejler vi for? 2 sejl. Yay! 6,1. Nu filmer jeg lige bregning. Kan vi se, at vi har været længere ude end bregning nu. Og så nærmer vi os Fakkegrav. Der har vi... Kan vi zoome ind der? Det er fedt. Det er godt. Er det hårdt at styre en båd? Ja, det kan det godt være. Nu er der sådan relativt ro på. Så nu er det meget behageligt. Jeg synes, du har fortjent en pause. Jeg sidder her og styrer lidt med fødder. Jeg skal også lige holde lidt øje der, og det ved du godt, jeg bedst kan lide. Og jeg har lidt styr på det. Ja, det går godt. Ja, det er godt. Hvor hurtigt sejler du nu? Ja, 6,6. Det er godt. Er det i grunden? Begynder der at komme bølger?